Hvad så, slikker du røvhul? Slikker røvhul? Hvad fanden mener du? Du må sgu da prøve at slikke fisse, og tungen den så lige glider ned over mellemkødet. Lige fortsætter ned i røven, og så lige leger lidt dernede. Hold nu kæft. Ja, er du bøsse, eller hvad? Er du det? Du er bøsse. Du er sådan en, der bare kører missionæren hver gang, og så ligger du der. Hvor er det dejligt. Jeg elsker dig sådan, skat. Jeg får så meget fisse, det ved jeg også godt. 2 mænd blev såret. En talsmand fra Danish Dynamite bekræfter over for Ritzau, at de stod bag angrebet. Ifølge politiinspektør fra Midt- og Vestjyllands politi, Mathias Hennings, så er den episode kun begyndelsen på Jeg får fandme aldrig noget at vide, mand. Det kan ikke være rigtigt, at Fuck! de civile. Hvad fanden gør vi nu? Altså, du har ikke krav på at vide en skid om, hvad der foregår her i firmaet. Du skal kraftedeme være glad for, at du har fået lov til en enkelt gang at vise, at der er en lille bitte smule mand inde i dig. Whatever, man. De skal ikke føle sig sikre, så lige nu kontrollerer vi alle ind- og udfaldsveje i Viborg for at sætte hårdt ind på de kriminelle. Shit. Ja, fuck det nok. De kører bare lige udenom Skovsøen, og så ud på Aarhusvej igen. Videre. Kom nu. Som vi fortæller om, hvordan de var blevet konfirmeret og efterfølgende Hvad fanden er hende tøs? for at fejre. Det er Chakalens datter. Chakal! Kommer til at fortryde det her, bare vent til min far hører om det. Radio GF 78. Du lukker bare røven og med. Slap dog af, du skal ikke røre ved hende. Ved du hvad? Den latterlige nar, han styrer Nyborg fuldstændig. Vores drenge, de har det så fucking stramt dernede lige nu. Jeg er sgu da pisse ligeglad med, hvor stramt de har det. Eller hvor meget de bliver boldet i Nyborg, mand. Vi skal sgu da ikke røre dem. Prøv, det kan perkerne gøre, eller nærerne, eller araberne. Jeg er fucking ligeglad. Kalder du mig en perker? I kræftet med ventekage. I aner ikke, hvad jeg ruder jer ud i. Du holder din kæft, kælling. Jeg sagde, du skulle holde kæft. Luk dig selv. Du tror, du er så sej, hva'? Men ved du hvad? Du er bare en lille svans. En lille bøsse måske? Er det? Er jeg det? Jeg tror lige præcis, du skal lukke røven nu! Den bøssesnak, den stopper nu. Er du med? Okay? Hey, slap dog af, mand. Okay! Jeg far! Du Af for helvede! Prøv at høre her. Hvis ikke du stopper, så smadrer det. Jeg mener. med, du skulle gøre, mand. Du holder kæft, sagde jeg. Fandme. Skal jeg køre til siden? Jeg gør det, så skal jeg Skal jeg smadre dig? Jeg gør det! Jeg smadrer dig. Bøsserøv! Kom herud, mand. Fucking starter, mand. Du er færdig, mand. Fucking bøsserøv. Så langt ud, mand. Fuck dig, mand. Jeg står der kraftedeme ihjel. Nu lukker du røven.